eneste måde, vi arbejder med segmenter på, det er, at vi har jo vores websites, hvor vi hele tiden får nye nyheder ind, lokale nyheder. Og der har vi i efteråret her implementeret anbefalede artikler ud fra adfærd. Og det vil sige, at alt efter hvordan du som borger har klikket rundt, og hvilke historier du har læst over de seneste måneder, jamen, så får du anbefalet artikler efter hvad kan man sige, dine interesser. Og det er den måde, vi segmenterer på. Det vil sige, så har vi nogle grupper, kan man sige, af mennesker, som har hver deres interesser. Der skaber man jo segmentering faktisk. Og det er jo machine learning, der sørger for det. Så det er en computer, der sidder hele tiden og tæller, hvor mange artikler man har læst ud fra forskellige ord og temaer. Og så finder den så ud af, hvad den skal spytte ud, kan man sige, på forsiden. Så alle får simpelthen en individuel forside. I forhold til, at vi er et lokalt mediehus, så er det utrolig vigtigt for os at nå ud til de borgere, som man kan sige, ud med de artikler, som har relevans for dem. Altså segmentering, det er jo at tilbyde relevant indhold til den enkelte. Og det vil sige, at i og med, at vi er en lokalavis, en lokal dagblad, jamen, så vil vi også gerne komme ud med de historier til de mennesker i de områder, hvor det er relevant for dem. Og det er den måde, som vi vil arbejde med segmentering på, også i forhold til e-avisen. At vi simpelthen rammer så lokalt, som vi overhovedet kan. Nu snakker vi her specielt om push-notifikationer, og hvordan man kan få det bundet op sammen med segmenteringen. Hvordan ser du, at I kan bruge push med segmenteringen til at få promoteret jeres indhold? Jamen, et helt konkret eksempel kunne jo være, at vi udgiver en avis, hvor vi har en historie fra, lad os sige, Vildbjerg. Jamen, Vildbjerg, der bor der nogle mennesker, som rigtig gerne vil læse om den her historie, og der vil det være relevant i forhold til push, at det så var den historie, man fokuserede på. Det kan godt være, der er jo selvfølgelig rigtig mange historier i en avis, men for ligesom at fange opmærksomheden, jamen, så kunne det være, at det var lige præcis specifikt den her historie, man skulle kommentere på i pushbeskeden. Og så til en anden by, Herning, eller en mindre by uden omkring Herning, der kunne det så være nogle andre historier, man valgte at nævne i pushbeskeden, i stedet for, at det bare bliver en stor besked, eller en bred besked til alle. Altså man ligesom kunne segmentere lidt mere på den måde. Det er super interessant, synes jeg, i forhold til push. Til at starte med, der vil det helt klart være geografisk, ligesom jeg lige har nævnt. Og så kan man sige, på senere tidspunkt kunne det måske være interessant også at kigge på alderssegmenter og ligesom matche de to, eller hvad kan man sige, mixe de to, så man både har den geografiske data, men man bruger den sammen med noget demografi, således at man kan ramme det yngre segment måske med en vis type nyheder, og man kan ramme det ældre segment med nogle andre nyheder i de lokale områder, hvor de befinder sig. Det synes jeg kunne være interessant at arbejde med. Vi bruger det egentlig primært omkring sådan noget som stamdata, og sådan, hvor gamle er de, hvor bor de henne? Især det der med geografi, det er utroligt relevant for os, især fordi vi har en sektion omkring, altså i byen. Så det er jo relevant, at vi segmenterer sådan noget mod folk, der bor i København, og som kunne være interesseret i det her. Det er utroligt vigtigt. Altså især fordi der er også både hele den der adfærdsdel omkring det, okay, hvad er det rent faktisk folk de læser? Det er jo selvfølgelig lidt farligt at bevæge sig ud i, fordi journalistikken skal jo egentlig også være mere objektiv, og den skal jo egentlig ikke være segmenteret i sin helhed. Men det er utroligt relevant at kunne præsentere noget relevant indhold for kunderne. Så vi kan måske se, okay, hvad har de læst mest her på det seneste, så er det måske sådan her. Og det kunne man selvfølgelig rigtig godt bruge med sådan push-notifikationer. Ja, netop push-notifikationer. Hvilken effekt tror du, det vil have, når det bliver en mulighed at ramme specifikke segmenter? Hvilken effekt tror du, en push-notifikation vil have? Jeg tror, det bliver rigtig stor effekt, fordi man har jo også det der med en push-notifikation, den kan jo være rigtig, rigtig dårlig indflydelse på kunden. Hvis man nu ser noget, der ikke er relevant 7 dage i ugen, og så er der endelig én ting, så har de jo måske slået det der med notifikationer fra. Så det er jo utrolig relevant, fordi vi skal jo bare være der ved kunden, når de har brug for det, med det rigtige indhold på det rigtige tidspunkt. Så det er utroligt relevant.